hvor vi før trænede dribling i tempo, så træner vi denne her gang boldmodtagelse og dribling i bevægelse med en mand i ryggen. Lidt længere, start lidt længere tilbage. Kommer du ud mod modtager. Godt. Den er død og borte væk. Skal ske meget hurtigere. Kommer her. Godt det der. Super, jeg er begge to også godt dækket af bolden. Næste to, nu skal vi have et mål. Kom så. Kom bare videre, videre, videre hurtigt. Kom. Godt forsvarsspil. Næste to, kom. Her. Flot lavet. Næste to. Rigtig godt. Næste to, kom. Kommer her. Godt forsvarsspil. Næste to hurtigere, kom. Bytter på angreb og forsvar.